and Per K. Hansen. Third man in the ring is the referee, Søren Zoutman. Introducing to first, the fighter in the red corner, wearing blue and white, weighing at 77.8 kilograms. His record, 18 fights, 14 wins and 4 defeats, including 9 KO victories. He comes to us from Reynosa, Mexico. Ladies and gentlemen, damas y caballeros, please welcome La Cobra, Alvaro Gaona. And introducing his opponent in the blue corner, wearing white trunks trimmed with the Swedish flag. Weighing at 77.5 kilograms, his record stands at undefeated 11 wins, no defeats, including 9 big KO victories. Ladies and gentlemen, please welcome from Stockholm, Sweden, the golden boy, Oscar Ahlin. Ja, vi er altså ikke de eneste, der glæder sig til at se ham her i aften, Oscar Ahlin. Super offensiv repertoire. Det er faktisk først efter han blev Sauerland-bokser, at han har prøvet at vinde uden at kunne stoppe sin modstander. Det er sket 2 gange. Men han har også nedlagt diverse på de her udsendelser. Blandt andet Tim Robin Lihauk. Det var faktisk første gang, vi så ham i Arena Nord i Frederikshavn tilbage i april 2013. Hvor han gav Lihauk sit forløb i eneste nederlag. Og simpelthen en stor mundfuld for nordmanden. Og La Cobra her. Han har været i ringen med det måske mest berømte navn, vi kan nævne, er David Lemieux, en kanadier. Der blev han knockoutet i første omgang. Og det var dog Gaona. Ja, i sin sidste kamp var på mirakelvis, der vinder han en kamp over en rigtig stærk modstander. Han blev gennembanket i 3 omgange, for så lige pludselig at slå et vildt slag ind og knockout sin modstander. Så han kan altså slå mexikaneren. Værd at huske på for Ahlin. Men også, jeg kan se, Ahlin, han har smidt nogle kilo og gået ned i supermellemvægt, og det er der, han hører til. I en letsvær vægt, der er han simpelthen for kvapset. Og han har lige smidt de der 3-4 kilo, og det klæder ham rigtig godt. Gaona er forsigtigt ud til den her første omgang. Han er i hvert fald ikke travlt med at komme frem og stresse. Oscar Ahlin er selv med at opsøge det. Se, allerede kan jeg se, at mexikaner ligger rigtig godt til Oscars venstre hoved, fordi at, han står meget med siden til, kan man se. Der også. Og både den venstre dybe og venstre højt. Fra skulderen er fantastisk. Ser ud til at være kommet så fint her. Den kommer heldigvis fra ham lige midt på ansigtet. Det er lige højere, trukket direkte fra skulderen. Og der var altså så meget fart på, så han måtte en tur ned. Sikkert hurtighed. Ikke lige frem. En drømmestart for Gaona. Oscar Ahlin, han er fantastisk. Det der slag, det er... Husker vi igen Kessler mod Green, det er venstre hook. Han bliver ikke til mere i aften. La Cobra og Oscar Ahlin i stedet for med en særdeles overbevisende sejr. Lidt overraskende, at der ikke var mere, synes jeg, i Gaona, men tak for kaffe, Brian. Nogle suveræne træffer. Ja, men jeg kan slet ikke få mine hænder ned. Jeg har siden det så min første gang, har jeg været imponeret, og han bliver stor. Han bliver stor. Ærgerligt, hvorfor han ikke dansker? Ja, det kan vi jo godt sidde og ærge os. Samtidig kan vi sidde og glæde os over, vi får fornøjelsen af ham alligevel. Det er dejligt at have. Tak fordi at han er her på Fight Night og godt designet ham. Den lige højre var imponeret over, da han slog ham i gulvet første gang. Den der venstre hugge på et kontraslag. Kommer nogle højdepunkterne her. Tag lige den der i paraden, og så værsgo, du glemte at få din parader hjem, kammerat.
Prøv at se øjnene en gang. Ja, men han er skudt i luften. Kigger op mod projektørerne i Ballerup Super Arena. Jeg tager hatten af. Det der, det bliver stort. Så jeg har ikke taget helt fejl fra starten af. De har Erik Skoglund, en europamester, som de forventer sig meget mere af. Forventer, han kan træde op i de højere titelklasser. Men det synes jeg så sandelig også godt, man kan tillade sig at forvente af Oscar Alin her. Det kan godt være en kommende svensk verdensmester med den rigtige opbygning, en rigtig tålmodighed. Altså, er der ikke rigtig grænser for, hvor man kan se hans talent bære hen. Det må ikke gå galt, det der. Så skal det gå helt galt i teamet. Hvis ikke han står foran EM-VM-kampe inden for det næste par år, så er der noget, der går helt galt. Her har vi begge guldture igen. Først er det nærmest skulderen, han bliver ramt på der. Ja, men han snitter lige herind på vejen derind. Men hvis han går i gulvet, hvor jeg rammer på skulderen, så viser det også bare, hvor en slagkraft han har alene. Og så kommer den der lige selv forsøge sig, og så bliver der så svaret igen. Værsgo. Det er ikke en verdensklasse modstander, det er ikke en VM-kamp, men jeg kan sige, at det slag der, det er verdensklasse slået. Fortjente lykkeønskninger naturligvis til os, Karolin. Jeg kan også godt lide hans attitude her. Ja, han har hele pakken, og Jonas, han har hele pakken. Rigtig, rigtig flot fyr, sympatisk. Har selvsættet af en entertainer, joker mig til vejningen. Nogle gange står han og holder om sin modstander nærmest og giver ham knuser og sådan nogle ting for at tage pis på. Men han har pakken, ham her. Og lad os da bare komme op til Tuca og få gjort det her officielt. The end comes at 2 minutes and 34 seconds into the round number one. Your winner by KO, the golden boy, Oscar Alin. Altså en suveræn sejr til Oscar Alin her. Og en lang vej hjem til Mexico ovenpå. Sådan træffer det. Jeg tror, det er en, der kommer til at kunne mærkes i morgen for mexikaneren. Men Alin, bestemt et navn, vi ser frem til at se meget mere til. Vi ser også frem til at se mere til hans svenske kollega Otto Wallin, som er næste mand, der skal i ringen her ved Nordic Fight Night lige nu. Der skal vi have en gang reklamer.